Ja, så er vi kommet til den alvorlige afdeling af malerierne. Det bliver en lang snak. Jeg håber, at der er nogen, der gider at lytte efter. Der er to og flere, men der er to teorier angående malerier, som jeg i hvert fald bruger, og især den ene. Og det er den teori, der går ud på, at man ved abstrakt maleri, så ilægger man det, som man selv har i sine tanker og i sit sind. Og hvad hedder det? Det er det, jeg læser ud fra. Det samme gælder forfattere selvfølgelig. Men der er også en anden teori, der går ud på, at man bliver bevidst, når man bagefter kigger på maleriet og siger, hvad er det for noget, jeg lavede? Nå, det var det, jeg mente. Det var sådan, jeg forstod det. Der er de to teorier. Men der er jo ingen grund til, at de kan jo godt være sammen. Og det opdagede jeg med det her, der hedder Prison Mind. Og det blev malet på et tidspunkt, hvor jeg faktisk havde det af helvede til. Jeg var, flygtet fra min, lejlighed, fordi at jeg var kommet ned, lige efter jeg kom hjem sidste år i sommeren. Og der var fire mænd, der blev skudt, og alle skræd og op, og jeg havde mit kamera med, og jeg blev uvenner med en af de her andengenerationsindvandrere. Og jeg skulle så være sønne på, fordi det var helt kaos, som en slags krig eller et eller andet. Og de lå og skræd, de dernede, og jeg tænkte, hvad er det for noget? Og så jeg flygtede simpelthen og gik sat til kommunen og sagde det til, boligselskabet, og jeg anmeldte ikke til politiet, og orienterede dem bare, men fordi jeg ville ikke anmelde det, det var for farligt. Ej, det var en frygtelig historie, jeg vil ikke snakke mere om det. Men jeg flygtede til Filippinerne og orienterede min kommune, og så skete der det, at den forbandede kommune, Lyngby-Taarbæk Kommune, jeg siger det nu, man tror, det er søde små sagsmænd, der sidder nede i den der borgerservice, men de ved ikke noget, de aner ikke en skid. Og de sagde, du kan bare, så kan du blive udenlandsdansker, så blev jeg udenlandsdansker. Og fordi du må ikke rejse, være væk et halvt år, det vil jeg. Jeg sagde, være væk et halvt år. Jo, men altså det korte lange er, jeg ved ikke, om jeg er udenlandsdansker eller dansker, eller hvad jeg er. Jeg ved kun, at en tyrker efter en konvention i 1976, han er bedre stillet, end jeg er. Og det er sådan, jeg har ikke noget mod tyrker, men jeg synes fandme det er for dårligt. Min familie, den kan altså, der er stambo, eller hvad det hedder, over sådan noget, stamtræ. 500-600 år tilbage, de er gået med køer og grise ned i Tyskland, Hærvejen, og jeg har været med til at bygge det her land op. Jeg kommer fra en arbejderklassefamilie, jeg synes fandme, det er groft, at den forbandede kommune sidder dernede, der kalder sig borgerservice. Ja, i dag var jeg inde i Indrigsministeriet, jeg kunne ikke komme ind og snakke med dem. Det er lukket ligesom et fængsel. Hvad fanden er det for et samfund, vi er kommet i? Nå, altså, jeg må lige være hisse mig op. Men altså, det er allerede. Men det her maleri, det handlede også om, at på Filippinerne, så skete der det, mens jeg var dernede og havde det så af helvede til, så blev der en lille pige myrdet på 6 år. Altså, det var så rædselsfuldt. Og hun var blevet lukket op fra en skole, ind i en bil, og der var nogen, der havde sagt, at der var en hvid kaukasisk mand med. Og politiet gjorde kort proces og fangede en nordmand og hans kæreste. Og jeg tænkte sådan, det kan ikke være nordmand, man kom, for han var kommet samme dag. Og han, nordmanden ved mig at sige, jeg har beviser, men de var lige glade. Politichefen sagde, nu har jeg fanget en forbryder, og så må forsvaren jo få ham frihældt. Og han havde alle mulige beviser for, at det ikke var ham. Så det var en elendig stemning, der var dernede. Det var rædselsfuldt. Samtidig besøgte jeg en pige, jeg kendte, som var over i spjældet. Og jeg kom simpelthen og gav hende købmandsvarer og gav hende en lille smule penge. De fik intet i det der fængsel. Det var altså frygteligt, men jeg har aldrig været så glad over at give noget væk. Fordi jeg kunne simpelthen mærke, at det betød så meget for hende, at jeg kom. Der var ingen andre, der kom på søgsel. Ikke hendes far, hun havde ikke mor. Ikke hendes veninder. Ingenting. Altså, der var bare lukket af pludselig, og så sad hun der, og hun vidste ikke, hvor længe hun skulle sidde der. Og det var frygteligt. Derfor har jeg lavet det her. Og jeg til sidst blev jeg bange for at kigge på det. Jeg gik ned i altså Jesse og tænkte, nej, jeg tager ikke kigge på det mere. Altså, det vagte alle de der følelser frem i mig. Og det er derfor, jeg siger, at det kan sagtens være begge teorier. Altså både det, at man ilægger det i det, som man har det, og også at man bliver klar over, hvad det er for en tilstand, man er i. Det var sådan, jeg opfattede det her. Prison Mind. Mit bedste maleri indtil videre, synes jeg selv.